Jeg tror, den er... at nålen er ikke så ren, så jeg tror ikke, jeg kan Blæse? bevæge sig. Nå. Ja, og her ses så Mette, der måske tør at tatovere sig selv. Det vil se, ja. Hun lavede den indledende runde, og man kan ikke se det, men der er et mærke af en stjerne, som så skal prikkes op. Der er også en stjerne på det, jeg ved heller ikke, hvor godt man kan se. Hun skal ikke have tatoveret en appelsin på sin arm, hvis nogen skulle være i tvivl. Jeg heller ikke med appelsinsaft, og det bliver heller ikke orange. Og heller ikke orange, men nej. jeg tror ikke, at jeg kan få det til at virke lige nu, fordi den er sådan lidt tilstoppet. Det er lidt dumt at spille ekstra nål på det. Jeg kan også blive nødt til det. Ja, altså når det er på dig selv, så skal du altså have en... Det ved jeg godt. Godt så. Ja. Så skal jeg nødt til at tage en ny prøve nu også. Jeg kan mærke en lille bevægelse, men ikke meget. Burde man ikke kunne høre noget brrrr? Først når jeg får nålen til at bevæge sig. Ja. Nej, du må hellere stoppe den. Jeg skifter nål, og så kan du komme tilbage. Ja. Så skal Mette lige lave en prøverunde på Los Oranges. Det kan lige slået ved lille to. Det kan lidt ondt. Det er dejligt. Der er lige lidt meget vand i til at starte med, fordi de har renset tuben. Ja. Noget papir. Papyrus. Det dufter dejligt appelsin. Ja, det er dejligt julet. Ja. Det er godt nok meget vand i. Jeg synes, jeg har nogenlunde lige så meget styr over det i dag, som jeg havde i går. Det der, om man kan lave lige linjer. Det ved jeg ikke. Det kan jeg alligevel ikke. Så er det ligegyldigt, om jeg tømmer mænd eller ej. Men det dufter. Jeg tror ikke, det er meget forfriskende. Nej, det tror jeg heller ikke. Ikke at din hud ikke dufter godt, men ikke lige så godt. Vi vender tilbage, når vi skal se, om Mette hun tjekker noget ud med den rigtig nål. Be right back. Nu har Mette handsker på. Hun skal være mimer. Hun skal mime en stjerne på sin arm. Det skal jeg. Hvis det bare var så vel. Nå, hvordan sidder man bedst? Sådan her. Ja. Bare lige prøve. Nu er det uden farve. Det bliver så grimt. Så kommer der noget farve. Ja, det er spændende. Og hvad ryster. Der er ikke noget farve på. Det tørres af. Det er lidt svært, når man, det kan jeg lige gøre, når man er både tatovør og offer. Ingenting se. Hvordan hedder det? Jeg skal også passe på, at jeg ikke tager stencilen væk. Det er svært. Nå, jeg er nødt til at lave sådan noget green soap. Og så må du lige hjælpe mig. Hvad er green soap? Og hvad kan jeg hjælpe med? Det er sådan noget, der skal blandes i noget vand. Ja. Hvad kan man blande i en lille bitte skål? Så jeg har sådan en støver. Faktisk. Kan den ikke stikker dybt nok? Det kommer til at hoppe, fordi jeg ikke kan strække huden ud. Altså jeg har en venstre arm til at tørre. Tørre kan jeg også nok det. utydeligt. Jeg vil meget gerne hjælpe med. Det skal ikke strække sådan alt for meget.
Og jeg skal nok lade være med at tatovere dine fingre. Det skal sådan strækkes ud, sådan, så det er ja, bare ikke alt for meget. Bare sådan, ja. Det hopper. Tør! Det hjælper ikke så meget at duppe lidt. Det bliver en bedre streg, fordi det var strukket ud. Ja. Sejt. Det sviger, mand. Det ryster. Men der kommer noget. Det ser meget pænt ud. Det er ikke lige så squat-garbet. Den første streg lavede jeg også lige over. Den bliver svær. Der kan det nok ikke være herovre, for der skal min hånd være. Ja, ikke lige så meget, men hernede også. Dernede, ja, hvis du holder imod, så også. Giver det sådan lidt. Og duperatøren her. Ja. Det var da den ligeste streg indtil videre. Ja, det blev bedre. Det var sjovt, det. Den bliver svær, den her vinkel. Du hen, vi kan også bare holde mod hinanden her. Den skal bare helst lidt nå, sådan her måske. Og den hang fast i min fod. Den blev rystet. Men herover tror jeg ikke, du kommer dybt nok ned. Nej, der går vi videre på den. Altså, den skal bare lige... Der, hvor jeg først havde lavet en uden farve, og så bagefter jeg kunne se, at den er helt hævet, fordi der har kørt 2 gange oven hinanden. Sejt, mand. Så der er lige på pause her. Så, vis den lille tattoo. Jeg skal se, om jeg kan se det lyset. Den er lidt svær, men... Tada! Tada! Greb og tynd og wobbly, som den skal være. Fantastisk. Bumli bum. Meget yndig. Tada!